Og vi skal jo så snakke om Skoda og deres lagerstyring og distributionsstyring. Man starter ud med hele deres lagertyper. Og det er faktisk, der er jo 3 slags lagertyper, og de har faktisk alle sammen på Skoda. På deres kæmpe fabrik i Mladá Boleslav. De har deres råvarer, komponenter og hjælpematerialer, som de har lager til. Og så har de varer under fremstilling. Så det vil sige, at de har nogle bånd, som vi kører igennem, og så ryger de jo på noget varer under fremstilling. Deres biler. Og så har de selvfølgelig færdigvarerne, det vil sige bilerne, som står ude på en kæmpe gård, eller man kan sige, en kæmpe plads udenfor, hvor de så får lagt noget over til at beskytte lakken og sådan noget, hvor alle bilerne de står. Ja, og ved lagerdisponering, der skal, eller ved en god lagerstyring, der skal være styr på, hvordan man disponerer tingene med at bestille de rette ting hjem til de rigtige tidspunkter og i rette mængder. Og det kan man gøre ved at disponere på 2 forskellige måder. Den ene det er, at man kan bestille hjem i de samme intervaller til de samme tidspunkter og i de samme mængder af de produkter, man nu mangler. Og den anden måde det er, hvis nu man løber tør for nogle af tingene, så bestiller man hjem i det, man mangler. Og her benytter Skoda sig af begge dele, hvor de mest benytter sig af at bestille hjem i intervaller, men også til tid at gøre i den anden. Yes. Så er deres lagerindretning. Skoda de kører med en fast lokation for deres lagerindretning, og man kan ligesom sige, at det er sådan lidt nødsaget til, fordi de har, altså deres fabrik er så stor, som den er. Så hvis nu de ikke gjorde det, så ville det egentlig bare være et kæmpe rod, den her fabrik. Man kan fx sige, at de havde sådan nogle kæmpe presseplader, som de brugte til at forme diverse ting til bilen, ikke for eksempel døre, eller hvad man nu kan sige, eller selve metallet til dørene og så videre. Og dem brugte de kæmpe presseplader til, og dem havde de så stillet. De stod så ud i selve maskinhalleren, hvor vi gik rundt derude, hvor de stod efter farve og hvilke typer det var. De stod helt på en fast lokation. Ellers, hvis de bare lå ud over det hele, så ville det jo bare være et kæmpe rod, og samtidig så er det måske heller ikke de billigste ting bare til at ligge og flyde. Så det er vigtigt, at der er noget styr på det. Ja, generelt så var hele fabrikken meget organiseret, så det passer også meget godt på den der faste lokation. Specielt når det er så stort, de var en hel by, kan man sige. Yes. Skodas salgsfunktion, det er, mellemhandlere, altså bilhandlere, som fungerer som mellem Skoda og slutforbrugerne, altså konsumenten. Skodas produktion er ordrestyret, hvilket betyder, at Skodas produktion er styret af ordrene, som mellemhandleren, altså bilforhandleren, de afgiver til Skoda. Og Skoda de har en decentraliseret lagerstruktur, hvilket betyder, at de har et centrallager i form af deres hovedfabrik i Mladá Boleslav. Og derudover har de også en anden fabrik i Tjekkiet, hvor de færdiggør biler. Og herfra de 2 fabrikker bliver de sendt ud til decentrale lager i andre lande. Det kan fx være til Skoda Danmark, som så sender de færdige biler videre til forhandlerne. Og derved har de et decentraliseret lagersystem med hovedlager, de decentrale lager, og de så bliver flyttet ud til forhandlerne, som giver dem videre til slutforbrugerne. Ja, og så har de produktion også i, i andre dele af verden, hvor der kun bliver produceret eller komponenter til bilerne, som bliver fragtet til hovedfabrikken. Yes. Ja. Skoda de benytter sig af primært af 2 forskellige transportformer, hvilket er tog og lastbil, til at producere deres færdigvarer ud til konsumenterne. Det er den billigste og hurtigste måde at benytte disse 2 valg. Ja, ud til mellemhandleren, som bagefter leverer dem videre til konsumenten. Hvis man kigger på den graf, som vi har bag ved Høngård,
så kan man tydeligt se, hvorfor Skoda har valgt disse to transportformer. Da langt de fleste biler, der bliver solgt, de ligger lige omkring Tjekkiet, hvor så det vil være utroligt dumt at bygge et fly, da det er utroligt dyrt, og skib, det vil egentlig også være rigtig dumt, fordi at Tjekkiet ikke som sådan har nogen kyst og ligger inde midt i